Hej og velkommen til Maspotatoes. Potatoes. Endnu en ny feature i Lightroom 3 er den her Lens Correction, som du måske allerede kender fra Adobe Bridge eller fra Photoshop cs 5. Ideen er, at der er blevet lavet et lille katalog over forskellige kameramodeller og forskellige objektiver. Og øh, hvis vi lige prøver at klikke af her en gang, så kan du se, hvordan den automatisk via EXIF-dataene fra mit billede, kan gå ind og finde ud af, at det, hvad det er for en type kamera, jeg har, og hvad det er for øh, et objektiv, jeg har haft på. Og så prøver den selv at rette billedet op. Øh, nu er det ikke verdens mest interessante billede, jeg har valgt her, men, øh, men de her, øh, det her det er en flettet øh, måtte det her. Øhm, som er meget grøn. Øhm, men I kan ligesom se her, før jeg retter den, at den, den har en tendens til ligesom at buge ned her og buge lidt ned her på min 35 mm. Øhm, det samme sker lidt herude. I kan se, at der er noget større afstand her end der er herude. Det er ret små ting, det her, og 35 mm er nok ikke det bedste at bruge som eksempel til det her, men jeg har ikke nogen øh, supervid vinkel, som, så jeg kan vise jer, hvor, hvor voldsom øh, en effekt det her kan give. Øhm, en anden ting, jeg kan lægge mærke til, det er, hvordan den bliver lysere ude i hjørnerne her. Det gør den, fordi at den prøver at øh, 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 kompensere for den vignettering, der er på, på mit kamera øh, med det her objektiv her. Det kan godt være, at det ser ud, som om den gør det for meget her, men der er faktisk en stærk lyskilde over til højre, så det er faktisk meget naturligt, at den er lidt lysere herude i den ene side end i den anden men hvis nu jeg synes, at den gør det for meget, jamen så hernede i bunden, så kan jeg vælge at skrue op og ned for de ting, der er ændret i billedet. For eksempel vignetteringen her. Og jeg kan vælge at, tone den lidt ned igen. Hvis jeg skruer helt ned, jamen så er billedet, som det var til at starte med, og skruer jeg op, jamen så bliver den mere ekstrem, end hvad den ellers, har, eller hvad den ellers ville gøre. Så i det her tilfælde, så tror jeg måske bare, at jeg vil skrue den ned til en sådan 60% for at udligne det en lille smule. Det samme kan jeg altså gøre med for eksempel min distortion her. Og her kan I se en flydende overgang Hvad det er, den gør Så alt i alt en super fed feature Især hvis man har nogle, øh, nogle, nogle billeder af noget arkitektur Eller noget andet med nogle meget lige linjer Hvor det er lidt vigtigt at linjen bliver ved med at være lige der er det her altså et super fedt værktøj, fordi det går så skide hurtigt. Hvis du ikke kan finde din, din optik herinde, eller dit kamera, så har du mulighed for at gå ind og lave din egen profil. Og det tror jeg nok, at man kan læse mere om på, på, på Nikons egen hjemmeside. Uh, på hvad hedder det, Adobe's egen hjemmeside. De har et et, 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 center, hvor man kan gå ind og downloade et lille, et, et, et program, og så er, er det noget, man skal printe ud og tage nogle billeder af, og så laver den automatisk, ud fra de billeder, du, du tager af det her print, uh, så laver den selv en... Uh, en, en profil, så den kan lave de her ting her for dig automatisk. Øhm, så endnu en fed lille feature i Lightroom 3. Så tak fordi du så med.